Velkommen til endnu et afsnit af Drengerøvskøkkenet. I dag der skal vi simpelthen lave, hvad jeg mener er den bedste burger, man kan få i Danmark med situationstegn. Fordi der er mange af jer, der godt ved, altså jeg elsker den gode gamle Circle K okseburger. De kombinationer af råvarer, der er blevet brugt, synes jeg er verdensklasse. Så derfor tænker jeg i dag, at vi skal prøve at se, om vi kan lave den selv. Bare bedre, mere hjemmelavet, fordi de bruger vist noget frysekød og sådan ikke sådan super lækkert. Så vi skal prøve at lave den helt fra bunden. Vi skal også bage boller, vi skal lave en sindssygt lækker tomato relish, og vi skal lave alt muligt nice. Men ja, jeg tænker egentlig bare, at vi skal komme i gang. Som jeg sagde før, jamen så er det kombinationen af de forskellige ting, de putter i, som jeg rigtig godt kan lide. Den her lækre tomato relish, som jeg synes er fucking nice, fordi det er det her meget sådan syrlige, søde, lækre, så putter de en syg god dressing i. Og så selvfølgelig kød og noget rødløg og nogle gode boller og sådan noget her. Så det er en ret simpel burger at lave, og den smager sindssygt godt, fordi det er meget sådan det her lidt søde sure, og det kan jeg rigtig godt lide. Jeg elsker det en burger, kontra de her, der bare er rent fedt og rent ost og rent sådan... Jeg synes, jeg mangler tit noget, der bryder det ligesom, og det synes jeg, den her gør med noget sødt og noget syre og sådan lidt lækkert. Det første, vi skal lave, det er faktisk den her tomat relish, som skal stå og hygge sig et par timer. Og vi skal lave det som sådan en form for syltning, fordi det er noget, man sådan sylter. Så det bliver sindssygt spændende. Jeg vil prøve så godt, jeg nu kan, fordi det er noget, jeg også kommer til at eksperimentere meget med, og der er meget af det, jeg ikke aner, hvordan fanden jeg laver. Jeg tænker, der vil være noget opskrift nede i beskrivelsen, hvis I gerne vil prøve at lave den her, eller gerne vil prøve at lave jeres egen tomato relish, fordi det er verdensklasse i en burger. Det første, vi skal gøre, det er faktisk, at vi skal flå tomater. Det vil sige, at vi skal egentlig have skinnet af, og den måde, man gør det på nemmest, det er faktisk at koge dem lidt, for så kan man faktisk nemt pille det af. Jeg vil bare smide dem i her. Så de skal i noget kogende vand i et par minutter, for lige at bløde op og så videre, og så skulle man altså meget gerne kunne pille den her skrald af. Jeg gav dem cirka 3,5 minutter, og som I allerede kan se her, kan fornemme det, så de allerede så småt begyndte sådan lidt at skille. Og så er det egentlig bare at trække det her skin af her. Okay, hvor smart. Så kan I se, så har vi skinnet her. Så har vi altså fået groft hakket vores løg og vores tomater. Og de skal simpelthen op i et fad. Sådan her. Så skal vi tilføje lidt salt. 2 spiseskefulde. Altså noget groft salt. 2. Og så mixer vi det lige rundt. Nu skal vi sådan set bare dække dem ind i sådan noget husholdningsfilm. Det har jeg ikke. Og jeg ved ikke, om jeg skal bruge sølvpapir, eller hvad fanden jeg skal. Men jeg har fundet en pose, som er ret tynd. Så jeg ved ikke, om det kan gøre det. Jeg tror, det her det bliver sgu okay sådan her. Så bare husk at lukke den godt til. Sådan her, folken, ser det altså ud, og den skal faktisk stå og hygge sig i godt og vel 3 timer. Hvis du er rigtig fræk, så gør du det over en hel nat, så den rigtig kan stå og hygge sig. Så ja, den skal altså bare stå og hygge sig i 3 timer. Mens den står og hygger sig, jamen, så tænker jeg, at vi skal gå i gang med de her burgerboller. Jeg prøver egentlig bare at finde sådan en god, ikke sådan super blød briochebolle, men sådan mere sådan en med noget sesamfrø og lidt forskelligt. Ikke sådan meget sådan smørbolle, men sådan lidt mere hård og lidt mere bidig. Så det har jeg altså fundet nu, og jeg tænker bare, at vi skal i gang med at lave dem. Det er første gang nogensinde, jeg laver boller og bager sådan rigtigt. Jeg har bagt en lille smule kage, men ellers jeg har aldrig sådan rigtig gjort det, så det er mega spændende. Aner ikke, hvordan man gør, så hvis I har nogle pro-tips eller tænker, hvad fanden jeg laver, så er det altså fordi, det er første gang. Men vi starter altså lige med at hygge med lidt vand og lidt gær. 2 dl stuetemperaturet vand. Så tager vi altså cirka, jeg tror den sagde 17 gram, afhængig af hvor mange boller du laver. Vi laver 4 boller, 20 gram måske bliver det. Op i med det, og det skal altså bare smuldres, som I kender det. Det skal røres rundt, masseres godt. Det skulle jeg ikke have gjort med fingrene. Men så kommer der en masse kærlighed med her. Nej, hvor godt. Vi rører det godt rundt. Få smuldret det hele. Hvor godt. Så tilsætter vi 1 dl mælk. Whoopa. 2 spiseskefulde olivenolie. 1 æg. Og så skal det mixes. Så har vi altså vores grahamsmel, ca. 100 gram. Og det mixer vi altså sammen med vores salt og sukker. Som sagt vil der være opskriften nede i beskrivelsen, sådan så I får det helt korrekt. Det mixer vi bare lige sammen her. Efter det er blevet mixet godt sammen, jamen så smider vi det op i vores gærblanding her. Whoopty. Og så skal det bare
mixes igen. Jeg besluttede mig for at bruge røremaskinen nu, fordi nu skal det faktisk alt det sammen stille og roligt i 10 minutters tid. Hvis I ikke har sådan en, jamen så er det bare i gang måske med noget håndmixer eller et eller andet lækkert. Men jeg prøver at bruge den her. Det er første gang nogensinde. Oh shit! Så er det altså blevet æltet godt sammen her de sidste 10 minutter, og nu skal den faktisk have 10 minutter mere, hvor vi så stille og roligt putter vores normalt hvedemel i. Så vi starter for den igen. Og så hælder vi det altså stille og roligt ned lidt ad gangen. Så folkens, I var spændende her. Det ser vildt ud. Tager vi den sgu af her, skal I lige se hvordan den ser ud. Således ser den altså ud. God, lækker. Den skal faktisk bare stå og hæve i en times tid, så vi lægger den bare lige i næsen her. Det ser sgu meget rigtigt ud, tror jeg. Jamen altså, vi åbner snart et eller andet med mad. Det må jeg simpelthen snart gøre. Så lægger vi bare lige sådan en klæde herover, og så skal det altså bare lige stå og hyggehæve i en times tid. Så folkens, så er den hævet i en times tid. Og nu skal vi altså have det ud på bordet, hvor vi skal lave vores boller. Jeg har lige drysset en lille smule mel ud, og så er det egentlig bare i gang med at så småt og stille og roligt bare lige ælte den lidt sammen. Hvor lækkert. Nu skal vi altså i gang med at forme nogle burgerboller, og jeg har ikke rigtig nogen teknik. Jeg synes, jeg har set noget med, at man skal sådan folde dem sådan ind over hinanden for ligesom at lave sådan lidt lækkert her. Eller så skal man bare lave sådan en form for kugle. Jeg tror faktisk, det er meget lækkert. Så folkens, så blev det altså til 4 styks her. Jeg synes faktisk, de blev okay. Jeg brugte sådan den her teknik med sådan at folde dem, sådan så at toppen af bollen, kan man sige, bliver sådan helt stram og lækker, som man siger. Så det er altså meget, meget spændt på. Nu skal de lige stå en halv time lige at hygge, ekstra hæve med noget forklæde på. Og så er de altså klar til at komme in the oven. Ej, folkens, prøv at se, hvor flot de er blevet. De er ikke samme størrelse, det ærger mig lidt. Jeg skulle nok lige have varet dem af, så de bliver perfekt samme størrelse. Inden de skal i ovnen, jamen, så pensler vi dem lige med lidt æg, og en lille smule salt har jeg også givet dem, bare for at være lidt fræk. Så de skal simpelthen bare lige pensles her. Og så putter vi altså lidt sesamfrø på. Bare lige ud over her, stille og roligt. Det ser helt professionelt ud, bageriagtigt. Nej, hvor godt. Så skal de altså bare i ovnen på 190 grader varm luft i 15-18 minutter cirka. Nej, det bliver spændende. Så folkens, så er det altså tid. Oh shit. Åh, kæft, hvor er de flotte. Jeg tror, jeg kom for lidt for meget æg. De er blevet meget sådan brune, hvor Circle K er meget sådan lyse i det. Hvide i det, men det kan godt være, at jeg lavede dem lidt for store, som man siger. Kæft, de ser vilde ud. Jeg synes faktisk, det er okay. De ser lidt store ud, men jeg synes faktisk, den her den er faktisk blevet meget pæn. Det må jeg sgu sige. Og de føles af for satan. Sygt lækre. Okay, folkens, der er gået 3 timer nu, og nu tager vi altså vores lækre relish-blanding her. Nu skal vi altså til at lave den rigtigt. Således ser den altså ud nu. Der er kommet en masse væske fra. Det skal vi have sorteret fra. Det vil sige, at vi skal hælde den med sådan en sig her, sådan så vi kun egentlig har, man siger, kødet tilbage. Således her, får lige det sidste væske ud her. Så tager vi altså vores tomat-løgblanding, putter op i en gryde. Og det skal faktisk op og koge nu, sammen med 1 dl sukker og 1 dl eddike. Jeg bruger sådan en hvidvinseddike, jeg ved ikke om det er det samme. Måske giver den lidt mere syre, men det kan jeg godt lide. 1 dl den også. Og så skal det faktisk bare i gang med at koges op. Det bliver godt det her. Imens det står og hygger sig, jamen så skal vi lige blande lidt forskelligt lækkert sammen her. Vi tager en spiseske hvedemel. Whoopty. En halv deciliter eddike. Sådan der. En teske karry. Sådan der. Hvis man er rigtig fræk, så kunne man også putte en lille smule sennepspulver i, men det kunne jeg simpelthen ikke skaffe. Så vi prøver bare at blande det her sammen. Fed hvidløg i. Det glemte jeg faktisk at putte i det andet, tror jeg. Jeg tror, det skulle have været det andet. Men nu putter vi det sgu bare lige hernede. Det giver altså lidt ekstra smag. Jeg elsker sådan en hvidløgssmag der. Det er sådan lidt sådan en synaps, et eller andet sjovt. Det ser meget sjovt ud, det her. Så
Så skruer vi altså ned for den her. Den har fået cirka 10 minutters tid, hvor det rigtig kan få lov til at koge. Så tager vi altså det her fjollede noget her og putter ned i. Så mixer du det lige godt rundt her. Og så skal det altså bare stå på sådan noget lav varme, bare stå og boble en lille smule, og så skal den altså have en halv time, hvor det rigtig kan få lov til at blive tykt og lækkert. Det må nemlig ikke boble for meget, eller komme op og koge for meget, for så brænder det nemlig fast. Så sådan stille og rolig varme, hvor den bare lige kan boble en lille smule lækkert. Det begynder sgu også at ligne noget, det ligner så en god radish lige om lidt. Vi glæder os! Det næste vi skal, og der hvor jeg bliver allermest udfordret, det er den her burgerdressing. Jeg har trukket lidt tråde, været lidt snedig og fundet ud af, hvad for en burgerdressing de bruger til deres okseburger. Så jeg har alle ingredienserne, men det er en tubedressing, det vil sige, at der højst sandsynligt er alt muligt forskellige smagsforstærkere og neutraliseringer og E-nummer, alt muligt lort i. Så det er rigtig svært for mig ligesom at lave den her, tror jeg. Også fordi jeg har kigget på tuben og se, hvad der er i ingredienser i, men fra det og så kunne lave den, det... Jeg prøver at se, om jeg kan lægge mixen lidt frem, for jeg kan jo godt nogenlunde huske, hvordan den smager. Plus måske at så bruge nogle af de ting, jeg allerede ved, der er i. Så ja, vi må bare prøve lidt, ellers så må vi lave en eller anden burgerdressing med noget eddike og lidt mayo og lidt ketchup og lidt lækkert, så man får den her. Fordi den er nemlig sådan lidt rødlig orange farve, som man kender. Verdensklasse. Okay, for eksempel, jeg har lige prøvet med de ingredienser, der stod der var i, og det kommer slet ikke til at spille. Det er en helt speciel sammensætning, det skal sættes, og der er sikkert alt muligt, som de måske ikke lige fortæller. Altså, der står ikke, hvor meget der skal i, og der står bare, hvad der er i. Så jeg kan ikke få det til at spille. Har prøvet, som I måske kan fornemme. Så jeg tænker, at jeg laver en burgerdressing, som måske kommer til at minde om, fordi den er meget sådan syrlig, ketchup-agtig, sød, lækker. Så jeg prøver at lave lidt god burgerdressing. Vores relish er altså færdig, så lige jeg går i gang med den her burgerdressing, skal vi lige prøve at smage på det? Hold kæft, det smager fuldstændig, mand! Den der eksplosion, der bare kommer. Og sådan det der helt syrlige, men også lidt søde og sådan cremet og sådan... Hold kæft, det smager godt. Jeg kommer faktisk til at tænke, hvor vi mangler faktisk lidt kanel. Normalt så man putter en sådan kanelstang i. Det kunne jeg simpelthen ikke finde. Så jeg tror altså bare, at vi putter en lille smule, bare en teske med kanel, for at give det en lille smule mere sødme. Fordi den er meget syrlig. Det kan jeg godt lide, men måske lige en lille smule kanel til lige at bløde det lidt op. Ej, den smager godt. Den smager fuldstændig ligesom sølvkage. Det er faktisk imponerende. Jeg elsker relish, mand. Okay, folkens, vi har hakket nogle syltede agurker, 3-4 stykker cirka, skiver, helt fint, et halvt rødløg, helt fint. Så har vi kørt noget mayo nu, en god chat. Jeg tænker, at vi kører lidt sød sennep i, også bare sådan 2 spiseske eller sådan noget cirka, ikke så meget. Og det skal være sød sennep for at give lidt sødt til os, sådan her cirka. Det bliver altså lidt på gefylen. Så tager vi også 2 spiseske for paprika, giver den her flotte farve. Måske en, det er godt nok. Vi må lige prøve os lidt frem. Selvfølgelig også ketchup. Den dyre hotdog ketchup. Det er fuld præference, hvad man godt kan lide der. Også bare lige sådan en god chat her. Selvfølgelig lidt hvidvinsædike for at give den her syre, som vi også har brugt. Det er en rigtig syreburger, det her. Bare lige sådan en lille... Og så i med det grønne her. Og vi har også hakket et enkelt fed hvidløg, som også skal i. Og så lad os bare mixe sammen her. Så bliver det nemlig her den her rigtig flotte, sådan rødlige, orange farve. Jeg prøver en lille smule mere paprika i. Uiha, det var vist også rigtigt, det der. Jeg elsker paprika. Mangler selvfølgelig også lige lidt salt. Altid i. Således her ser den ud. God tyk. God cremet. Lige prøve at smage den. Ja, fucking godt. Jeg prøver at finde en dressing, som var så tæt på den anden som overhovedet muligt. Den har samme farve. Nogenlunde samme smag også. Fordi det er den her meget syrlige, lækre burgerdressing, som man kender. Nu er alt det svære, kan man sige, overstået, alt det, der har taget lang tid. Nu skal vi i gang med at lave lidt bøffer, og så skal vi sammensætte burgeren. Det har taget lang tid, det her, folkens. Jeg har næsten brugt noget 3-4 timer nu, hvis ikke mere, mand. Holy shit, folkens. Vi har vores fine hakket oksekød her, som er god fedtprocent, fordi det er en fedtet burger, det her. Jeg tænker måske sådan 150-200 grams bøf. De behøver ikke at være sådan super store. Så krydrer vi dem bare, tænker jeg, med noget... Med lidt salt og peber bare, fordi der er så meget andet smag i alt dressingen og den her relish her. Og lidt god peber også selvfølgelig. Nu skal de steges. Jeg tænker, at vi smørsteger dem for at være rigtig frække. Og så
tror jeg da bare, det bliver sindssygt lækkert. Jeg tænker, vi laver 4 bøffer, fordi det er der til, og så laver jeg bare 2 til nu, og så kan jeg gemme de andre 2 til en anden lejlighed. Så vi laver altså 4 bøffer her. Så har jeg lige vendt dem om, og så lægger vi altså vores cheddarost på. Som sagt, de her 2, de gemmer jeg til en anden god gang. Så nu lader vi bare det stå og hygge sig, indtil det er klar. Kan vi prøve at se, hvordan vores boller er blevet her? Ej, det er jeg spændt på at se. De er flotte, mand. Hva? Okay. Lækkert. Bøfferne er færdige, folkens. Og som prikken over i, tænker jeg, at vi smør steger dem her også. Det giver altså bare lige lidt mere i ovnen. Det er lidt mere fancy pansy lækkert. Så vi giver dem altså bare lige en tur på hver side, hvor de bare lige sådan lige bliver varme og lækre. Okay, folkens. Nu er vi altså klar til at anrette, og efter rigtig mange Circle K-burger, ved jeg godt, hvordan de bygger den op. Vi starter med vores burgerdressing til bunden her. Masser af det på. Så har jeg lige nuppet lidt icebergsalat, som vi selvfølgelig også putter på, bare for en lille smule grønt og lækkert. Så på med vores... Prøv lige at se de her bøffer her, de er blevet sygt lækre. Så tager vi vores hjemmelavede Welish. Der skal altså også bare en god, og det er godt, det er sådan rigtig klistret lækkert, så det bliver der. Øj, det begynder lige nu. Så tager vi lidt rødløg, som jeg lige har snittet. Bare sådan, så det bliver sådan nogle form for løgringe. Og man kunne godt være lidt fræk. Jeg putter bare en lille smule på. Og den her burgerdressing på topbollen, det gør de faktisk ikke. Men nu skal vi lige være lidt bedre. Så lukker vi. Nej. Prøv lige at se det her, folkens. Hold kæft, hvor ser det godt ud. Ligner okay Circle K-burger her. Det eneste er, at bollen den er ikke lige blevet så god, men alt andet er næsten on point. Hold kæft, hvor ser det godt ud, mand. Okay, folkens. Tiden er kommet. Vi skal prøve at smage sådan en dyr her. Ej, den føles fuldstændig som den. God fedtet her. Sindssygt, den er fedtet, mand. Det der, folkens. Jeg har sgu overgået mig selv. Det smager psykopat meget af den. God fedtet. Den syrlige. Ej, nej, nej, nej. En fedt sag, det her. Eneste, jeg er lidt ked af, det er faktisk bollerne. De er flotte. De siger, smager sindssygt godt. Men de smager ikke sådan helt af Circle K-burger, fordi den er lidt mere luftig og lidt større, og sådan, den smager overraskende som en Circle K-burger. Og så er det helt bare frisk og lækkert, altså. At få sådan en relish der, helt frisk og lækkert, og sådan det hele bare spiller og nyladet, og ikke fryse kød og alt sådan noget her. Men det er altså også en greasy sag, det her, mand. Jeg vil sige tusind tak, fordi I så med på den her video. Jeg håber, I synes, det var sjovt at kunne mærke passionen og entusiasmen i den her video her. Jeg har virkelig nyt at lave den, så håber, I synes, det har været grinerne at følge med. Og hvis I har lyst til at lave det selv, så gør da det. Tak mig, altså hyg med det. Skriv, hvad jeg skal lave næste gang. Tænker ind i de næste par gange, så skal vi måske have nogle gæster med. Kan lave lidt pingpong der, eller sådan et eller andet sjov. Jeg vil sige tak, fordi I så med. Vi ses. Ha' det rigtig godt.